Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Tit så er vi på farten, når vi syr. Så skal vi på weekendkursus eller på sykursus her eller der. Og noget, der er svært at tage med, det er sit strygebræt. Det fylder simpelthen alt for meget. Så sådan en kvilted strygemåtte, den kan foldes fint sammen og ikke fylde ret meget. Og så kan vi faktisk få en pæn, stor strygeflade. Den måler 60 gange 55 cm, så vi får altså muligheden for at kan stryge pænt store stykker. Den har sådan en god overflade, som er varme bestandig, så den kan tåle de høje temperaturer fra strygejernet. Og se, altså det er store stykker, vi kan tillade os at stryge på den kviltede strygemåtte her. Jeg har tænkt mig at indrette den her sådan, at hvis jeg skal stryge fliseline på, så vil jeg bruge den ene side til at arbejde med fliseliner, for jeg ved jo godt, det kan nogle gange gå galt, og så får man sådan lidt fnuller her og der. Og så vil jeg bruge den anden side til det, jeg kalder færdig stry, altså der, hvor der ikke bliver indblandet fliseline, og der, hvor jeg skal færdigpresse, så jeg har hele tiden en helt fin, ren side, og så en side, jeg bruger til fliseline og andre limmaterialer, der kan ske og snige sig ud. Skulle det blive for gnallret, så kan man vaske det i hånden, så det kan blive fint igen. Så rigtig praktisk, også fordi det så kan foldes sammen, så det altså nærmest ikke fylder noget igen. God fornøjelse på sykurserne.